Velkommen til mit foredrag med Darwin på dating. Jeg vil gerne starte med at fortælle en lille anekdote. Her forleden der sad jeg sammen med nogle af mine venner fra universitetet og spiste frokost. Og vi har alle sammen været til den samme fest om fredagen og været fulde osv. Så derfor så skulle vi lige opdateres på, hvad der egentlig var foregået. Og en af mine kammerater han siger med det samme, yes, jeg scorede, og jeg fik hende med hjem. Fedt nok, siger vi andre sådan noget. Cool. Så skal vi også lige høre en af mine veninder, hvordan gik det med ham fyren der? Og hun siger sådan, ja, det gik godt, jeg var sammen med sådan noget. Jamen, jeg kom også til at tage ham med hjem og sådan noget. Og vi griner lidt af det også og siger fedt. Den her kønsforskel, der er på, hvordan min ven og min veninde fortæller om, at de har haft sex med en i weekenden. Det er det, jeg vil forsøge at forklare i mit foredrag. Og man kan selvfølgelig komme med mange forskellige svar på, hvorfor der er den her kønsforskel. Men i mit foredrag, der vil jeg forsøge at komme med et biologisk svar på det, ud fra det, man kalder evolutionspsykologien. Og evolutionspsykologiens hovedpointe, den er, at ligesom vores kroppe, vores hænder og alt muligt andet, er tilpasset over tusindvis af år at overleve i et helt bestemt miljø, ja, så er vores psyker også tilpasset over lange, lange perioder, over mange, mange generationer, og hjælpe os med at overleve i den her verden. Det vil sige, at evolutionspsykologien mener, at vores instinkter og vores adfærd, alt sammen er noget, der giver fuldstændig perfekt mening, hvis vi tænker på os i den her opsætning, som en slags stenaldermennesker, hvor vores kroppe og vores psyker skal hjælpe os med at overleve og få ført vores gener videre til den næste generation. Her i mit foredrag der vil jeg komme med to eksempler på, hvor der er en forskel i mænd og kvinders syn på seksualitet, og så vil jeg forsøge at forklare den ud fra den her referenceramme, altså evolutionspsykologien. Mit første eksempel det bygger på den helt grundlæggende biologiske forskel, der er på mænd og kvinder, som vi deler med alle andre pattedyr. Nemlig at hunner, altså kvinder, gør en meget stor investering, når de parer sig, fordi de kan blive gravide. Det at parre sig for en kvinde, eller have sex, det er en meget stor investering, fordi en kvinde kun har et æg om måneden. Og når hun så er blevet gravid, hvilket hun kun kan blive én gang jo med én mand ad gangen, ja, så er hun for det første gravid i 9 måneder. Men bagefter hun har været gravid, ja, så hænger hun også på en masse yngelpleje i måske helt op til 18 år i vores samfund i dag. Det betyder, at hun skal være ret varsom med, hvem hun parer sig med. For hvad nu, hvis hun parer sig med den forkerte mand? Og hvad mener jeg så med den forkerte mand? Det kan for eksempel være sådan en som ham her. Altså en, der pludselig stikker af. Det er måske ikke det store problem i dag, at man bliver forladt af sin mand, når man er gravid. Men i det her stenaldersamfund, så er det altså næsten en dødsdom for dig og dit barn, hvis du er højgravid eller lige har født, og din mand han forlader dig. Og parre sig med den forkerte mand, det kan også betyde, at man parer sig med en mand, der har dårligere gener, end en man kunne have fået. Sådan at ens barn får mange sygdomme som lille, eller måske dør som spæd, hvilket rigtig mange børn gjorde i tiderne før hospitaler og fødegange. For manden, der ser det jo anderledes ud. Fordi den investering, han gør, er meget lille. Men de har uendelig sæd. Og derudover, så er der ikke nogen stor risiko for at parre sig med den forkerte kvinde. Fordi hvis man parrer sig med en, der har dårligere gener, end man kunne have fået, så kan man smutte. Så kan man parre sig med en anden. Og hvis man har parret sig med en, og man fortryder, jamen så hænger man ikke på nogen yngelpleje i princippet. I princippet så kan man tage væk og efterlade kvinden gravid. Det er derfor, hun ser sur ud. Hun er blevet forladt. Fordi den mulighed har mænd. Evolutionsteorien vil altså forudsige, at kvinder vil være meget mere påpasselige med, hvem de har sex med, end mænd vil. Mænd vil altså være mere tilbøjelige til at have sex. Men det er jo bare teorien. Hvordan ser det så ud i virkeligheden? Det er der lavet et ret interessant forsøg om i Aarhus, nede i Universitetsparken, hvis I kender den. Og i det her forsøg, der tog man en masse psykologistuderende af forskellige køn, og så sendte man dem ned i parken og bad dem om at standse tilfældige forbipasserende af det modsatte køn.
og så skulle de stille et af følgende tre spørgsmål. Undskyld, jeg har lagt mærke til dig her på universitetet, og jeg synes, du ser godt ud. Kunne du tænke dig at drikke en kop kaffe med mig en dag? Og en anden tredjedel af gangene, der spurgte de. Undskyld, jeg har lagt mærke til dig her på universitetet, jeg synes, du ser godt ud. Kunne du tænke dig at komme med hjem til mig en aften? Og den sidste tredjedel af gangene, der spurgte de. Undskyld, jeg har lagt mærke til dig her på universitetet, og jeg synes, du ser godt ud. Kunne du tænke dig at have sex med mig en dag? Og som teorien den forudsiger, så var der ikke en eneste kvinde, der sagde ja tak til det her. For det er ikke et særligt interessant tilbud. Men der var faktisk over 40% af alle mænd, næsten halvdelen af alle mænd, der sagde ja tak til at have sex med en kvinde, de havde mødt bare 30 sekunder tidligere. Det er altså fordi mænd løber en meget lille risiko ved at have sex, og har ret meget at vinde ved det, fordi de kan få deres gener ført videre, uden at investere noget. En sjov detalje ved det her studie, det er så, at mens næsten halvdelen af alle mændene jo sagde ja tak til sex, ja, så var det faktisk kun 40% af både mænd og kvinder, der sagde ja tak til at drikke en kop kaffe. Altså er mænd mere tilbøjelige til at have sex med en, de lige har mødt, end at drikke kaffe med en. Så kan man jo tænke over, hvorfor der åbenbart er en større investering forbundet med at drikke kaffe med en pige, end at have sex med hende for en mand. Det andet eksempel, jeg vil komme med, det handler også om en biologisk forskel på mænd og kvinder. Nemlig, at grundlæggende, så kan mænd aldrig vide, om de er fædre til det barn, som deres kærester eller koner går rundt og bærer på i sin graviditet. Inden for evolutionspsykologien, der siger man, it's mommy's baby, but daddy's maybe. Man kan ikke vide det. Eller det vil sige, det kan man jo i dag. I dag kan man lave DNA-test, og sjovt nok finder man tit ud af, at det ikke er de mænd, man troede, der var fædre til børnene, der rent faktisk er det. Men går man tilbage i evolutionen til det her stenalder samfund, så har mænd ikke haft nogen mulighed for at tjekke, om de var fædre til deres børn. Og set fra et evolutionært perspektiv, så er det en kæmpe trussel at investere sine ressourcer i et barn, der ikke er ens eget. De mænd, der har investeret deres ressourcer og deres tid og deres energi i et barn, der ikke var deres eget, de er uddøde. Det er ikke vores forfædre. Vores forfædre, det var de mænd, der var bedst til at sikre sig, at de var fædre til det barn, som deres koner var gravide med. Hvordan kan vi så se det udmønte sig i virkelighedens verden? Ja, det der lavede et ret interessant forsøg omkring. Det er blevet vist tidligere på TV i det program, der hed Menneskedyret. I det her forsøg, der tog man en ung kvindelig skuespillerinde og satte hende ind i et lokale, hvor hun skulle interviews. Hun skulle interviews to gange, og hun blev bedt om at give nøjagtigt det samme svar i begge interview, bortset fra på det sidste spørgsmål. Så sendte man to forskellige grupper mænd ind, her den første gruppe, og de hører et interview med den unge kvinde, hvor hun bliver spurgt om, hvor kommer du fra, hvad arbejder du med, bla bla bla, en hel masse fakta. Og til sidst der bliver hun spurgt om sit forhold til sex. Over for den første gruppe mænd, der svarer hun, ja, jeg er nok sådan lidt en gammeldags type, sådan lidt en pige for landet. Jeg synes, man skal kende hinanden rigtig godt, før man går i seng sammen. Og jeg har måske ikke været i seng med så mange i mit liv, fordi jeg synes, man skal være rigtig trygge ved hinanden, før man deler den slags. Ud med gruppe 1 af de her mænd, og ind med gruppe 2. Hun bliver kørt igennem det samme interview, svarer de samme ting på, hvor hun kommer fra, hvad hun arbejder med. Indtil det sidste spørgsmål, hvor hun bliver spurgt om sit forhold til sex. Der siger hun anden gang, ja, jeg har et ret frit forhold til sex, synes jeg. Jeg har et ret aktivt sexliv. Jeg synes virkelig, sex er en stor del af mit liv. Det giver mig enormt meget energi. Og jeg synes egentlig grundlæggende, det er jo fantastisk, at man kan møde et menneske i byen og tage vedkommende med hjem, og man kan dele nogle timer sammen og gå derfra, og begge to være fyldt med energi og have delt det der. Så bagefter, der interviewede man de to grupper mænd. Og gruppe 1 af mændene spørger man om en masse ting omkring kvinden, men man spørger hende først og fremmest om, tror I, at hende her, hun vil blive en god mor? Gruppe 1, de svarer, ja, altså hun er meget pålidelig type. Altså jeg tror virkelig, hun er til at stole på. Hun er sådan en, som aldrig vil glemme sine børn i børnehaven. Hun bliver en god mor. Ud med dem, ind med gruppe 2. Dem spurgte man også om,
tror I, hun bliver en god mor? Og her kommer så det lidt skægge, eller lidt triste måske mere. De svarer nemlig, altså hun vil det jo godt, men hun er bare sådan lidt en tjuske type, altså. Jeg tror, hun er sådan en, der glemmer at smøre madpakker til sine børn, så. Altså, hun bliver jo nok en okay mor, men man kan ikke rigtig regne med hende. Det, der sker inde i hovedet på de her mænd, som gør, at de instinktivt opfatter hende som en dårligere mor, fordi hun har haft mange sexpartnere, det er, at de forsøger at sikre sig mod utroskab. Og der er jo ikke nogen logisk sammenhæng nødvendigvis mellem, hvor mange partnere man har haft, og om man vil være utro i fremtiden. Men det, mændene gør inde i deres hoveder, det er, at de laver det her regnestykke. Hvis det er svært for mig at komme i seng med hende, så vil det også være svært for andre at komme i seng med hende. Hvis det var nemt for mig at komme i seng med hende, så vil det også være nemt for andre. Så hvis jeg bliver kærester med hende, og hun er en, der er nem at komme i seng med, så er jeg instinktivt bange for, at når hun tager til julefrokost, så er hun i seng med en anden end mig. Og derfor må hun blive en dårlig mor. Hvis hun er svær at komme i seng med hende, så er det nok også, det har taget mig et halvt år. Det må også tage andre mænd et halvt år, og derfor er risikoen for, at hun er mig utro, ikke særlig stor. Det her, det forklarer måske noget af den forskel, der er på, hvordan vi ser på sex. For man kan sige, at i vores moderne samfund, med den seksuelle revolution, og p-piller, og andre slags prævention, og abort, og børnepenge, ja, der burde kvindens seksualitet jo egentlig være sat fri til, at hun kunne have nøjagtigt det samme sexliv, som alle mændene har. Men mit postulat i det her foredrag, det vil være, at til trods for alle de her ting, og for vores komplekse civiliserede samfund, så bærer vi stadigvæk rundt på stenalderhjerner, med nogle helt grundlæggende biologiske primitive funktioner, som gør, at både mænd og kvinder ser anderledes på deres egen seksualitet og på andres seksualitet. Og det er forklaringen på, at min kammerat, han fik en pige med hjem fra byen, mens min veninde kom til at tage en fyr med hjem fra byen. Tak for opmærksomheden.